Online-kursus i biavl. Lær det hele derhjemme. Se kurset, når du har tid. Lær alle de praktiske detaljer, undgå at lave fejl og bliv klar til biavl nemt og hurtigt. Vi gennemgår, hvilket udstyr du skal bruge og hvad du kan undvære, så du undgår at lave fejlkøb. Vi gennemgår alle de opgaver, du vil komme ud for i din bigård, og du får en masse tips, der gør det nemt. Du får et godt overblik over, hvor meget tid du skal regne med at bruge på din nye hobby. Kurset består primært af videoer for arbejdet i bigården. Alt bliver forklaret grundigt. Videoerne er tekstet, let at forstå for alle. Download gratis aktivitetskalenderen og få overblik over opgaverne. Køb kurset i dag og bliv biavler for din egen og naturens skyld. Få adgang til kurset på biskole.dk.